Her bæres trofæet ind. Trofæet, der bokses om. Og jeg kan se, det er ingen ringere end mine damer her. Anita Christensen! Så skal der synges og spilles nationalsange. Og vi får først den østrigske. Kun to tabte, og en enkelt gang har han bokset uafgjort. Mine damer og herrer, udfordring, the challenger, Christian Hindel. I det danske hjørne står indehaveren af WBA's internationale mesterskabsbælte. Han vejer 69,4 kilogram. Han er 30 år gammel, og det er femte gang, han skal bokse om titlen. Han har bokset 18 kampe, vundet 17 og tabt en enkelt. Det var jo til verdensmesteren Castillejo nede i Madrid. I alt 7 gange har han stoppet sine modstandere. Mine damer og herrer, the champ and the fighter, Michael Rask! Kamplederen, the referee, kommer fra England, og han hedder John Coyle. Dommerne, der skal dømme denne kamp, er Ernst Salzweber fra Østrig, så er det Philip Verbecke fra Belgien, og så er det Ove Ovesen, Danmark. WBA har en supervisor på stedet. Det er Bartolomé Toralba, som skal se, at det hele går rigtigt til, og at alle regler overholdes. Mine damer og herrer, tilbage er der bare at sige rigtig god fornøjelse. Jamen, der er altid en rigtig god fornøjelse at se frem til, når Michael Rask han går i ringen, Søren. Jeg synes, han er den af de proffer, der kommer over til Stal Vester, som vel egentlig har gjort det allerbedst. Kan man ikke godt sige det? Jo, han tæller bare, og det gør han hver eneste gang. Det er ligegyldigt, om det er en vigtig kamp, eller det er bare sådan en af dem, der skal med på vejen. Michael giver sig fuldt ud hver eneste gang. Vi har så set ham i forskellige former undervejs, selvom jeg altid synes, han er i kanonform, så er der alligevel forskel. Så jeg forventer, at de her er rigtig godt forberedt. Det er han helt sikkert. Han er også mentalt klar, Michael Rask. Der er overhovedet ikke nogen tvivl om. Og jeg synes også, at han fik understreget sit potentiale i, at han gav Castillejo en god kamp nede i Spanien. Castillejo er stadigvæk verdensmester og har forsvaret titlen et par gange tidligere. Det sætter det i et fornuftigt relief. Her står så Christian Hindel. Ja, hvad skal man sige om ham? Han har en flot rekordliste, men det skal også siges. Det hører med til historien. Han har ikke mødt de store navne. Men han er 24 år, Søren. Det vil sige, at det er jo en mand på vej frem. Og det er jo sjældent, man ser det den vej. Og det er altid farligt. Altså, det er dem, man skal gå udenom. Det er dem på vej frem, for de vil ikke give sig. Og jeg er sikker på, at Christian Hindel er kommet her for at forsøge at få dem til med hjem. Han er ikke bare kommet for at få en aften til at gå i Danmark. Så lad os se. Første omgang, og det er naturligvis Michael Rask i de hvide bukser og i høj grad på hjemmebane. Og han vil op i tempo fra start af. God variation i Michaels arbejde fra start. Det gode, dybe arbejde, som Michael Rask jo mestrer så godt. Vi er uden billede. Tydeligt, at Christian Hindel, han har lidt svært ved at ligesom finde ud af, hvordan han skal gribe det der an. Synd. Michael Rask ikke får handsken helt lukket af her, så har der været lidt mere at bide på. Men god højre i hvert fald. Godt dybt arbejde, fuldt op af en højre til kæben.
der er dejlig rytme, Michael Rask. Der var godt venstre hug fuld op af godt dybe arbejde. Og læg mærke til, den kom lige efter, når du blev sagt for ringhjørne. Han er 100% derinde, Michael Rask. Endelig øjste. Han er meget, meget øjste. Og så Michael Rask har 32 sekunder. Tag det nu roligt, Michael. Og det dybe arbejde, godt arbejde, Michael Rask. 17 sekunder. Der er virkelig plads til det der venstre sving, venstre hook. Og han er sårbar endelig. Ser vi det igen. Mange gode træffer fra Michael her i første omgang. Flot omgang fra Michael Rask. Og en sympatisk, men også overlegen attitude. Og midt i alt iveren skal Michael Rask altså stadigvæk huske at komme den rigtige vej rundt om Endels højre hånd. Ja, det er rigtigt. Gå til højre. Bliver det også råbt. Så dyb ud, men ja, er det godt. Godt arbejde af Michael Rask. Dobbelt venstre, der sidder lige hvor den skal. Åh, det går ondt. Men det er så tydeligt, at Endelam mærker, at de der dybe træffer. Det var også som om, Søren, at Michael startede så højt i tempo, han har været i. Ja, det er jo hans femte titelkamp, det her, og det er jo noget, som Endel ikke rigtig har rutine i, så det er godt, at han simpelthen har taget ham på sengen, simpelthen, og aldrig lukket Endel ind, for vi har måske aldrig rigtig fået at se, hvad han i virkeligheden indeholder Endel. Nej, men man kan se, at Endel må være rimelig god form, fordi ellers havde han ikke kunne tåle de her dybe træffer, så havde spillet været slut. Sker der det, der ikke måske. Det ser ud til, der er en lille bitte skram på Michael Raskes højre øje. Oh, flot højre. Ja, han er dybt rystet, Endel. Afstand Rask. Han er helt væk, Endel. Han kan dårligt holde sig selv oppe. Michael vil have, at kamplæderen skal tælle på. Det er Michaels pligt at blive ved, til han går ned og rører med en anden del end fødderne. Men virkelig en stor omgang til Michael. Nej, der var han altså, der var han virkelig skudt, Endel. Lad os så se skaden der. Det er ikke noget særligt. Det er ikke dit blod. Nå, jeg rører med den der. Ja, ja, ja. Tag den anden. Ja, ja, vi skal den. Han har åbenbart flinken på begge øjenbryn. Det der betyder helt klart, at Michael er nødt til at gøre det der færdigt, hvis han får chancen. Men Endel virker. Der er han skudt. Han er meget rystet her. Det er også en flot højre, der sidder der. Straks havde balancen væk. Ja, med to skader omkring øjnene, så er der altså langt 12. omgang. Så hvad gør Michael Rask nu? Han skruer tempoet op. Endel har ikke lyst mere, det er tydeligt. Oh. Prøv at se, hvordan den dybe træffer den virker. Nu op, Michael.
Fortæl nu, eller stop den kamp. Det må være slut. Det må være slut. Det skal være slut, og det, det er slut. Det var ikke et sekund for tidligt. For det var John Coyle, og jeg var lige ved at sige, Søren, at han kunne godt have stoppet den. Han kunne godt have stoppet den på et tidspunkt en omgang før, men nej, det er professionel boksning. Når det er smukkest, og når det også kan være, om ikke værst, så i hvert fald brutalt. Se Michael Rask komme ud. Det er klart, det giver en mental ballast, eller hvad skal man sige, kamp at komme ud med to øjenskader. Men jeg skal love for at komme ud og sætte det på plads. Det gjorde man helt sikkert. Så er alligevel at blive en lille smule betænkelig, fordi kamplederen er altså langt væk. Ja. Han skal tættere på. Når han kan se, at en mand er så rystet, så skal han altså være mere vaks, end det vi så her. Endel var væk. Endel var færdig. Det var tydeligt allerede fra omgangen startede. Endel ønsker ikke at komme ud. Og Michael Rask er helt vild. Han har det dejligt. Man kunne se det på ham i første anden omgang. Han nød at være derinde, Michael Rask. Lad os så se her. Den der glider af. Men så kommer Endel frem. Og der sidder den lige på spidsen. Der er det. Der skal han altså gå ind, kamplederen. Det der er forrygt, at han bakker af der. Det er forrygt. Prøv lige at se igen. Der glider den af, og så læg mærke til, inden du går frem, og så sidder den lige på A-spidsen. Med alle 69,4 kilo. Klat dask. Og de siges, eller hvis kamplægerne ikke kan se, at det der er galt, og han skal gå imellem, så forstår man det. Nogle gange spørger de lidt med Michael Rasks slagstyrke. De siger, at han slår ikke så han ikke hører det. Men jeg tror nok, at det gik op for Endel. Han hørte godt, at han var på vej. Men tydeligt, at Endel også var lidt imponeret af omgivelserne og stemningen og kampen. Jamen, jeg er spændt på at høre om titelkamp. Jeg er spændt på at høre om det var en taktik simpelthen at løbe ham over inden. Fordi det er klart, at for Endel har det været et nervepres at komme herop. Og der sidder skaden sådan. Ja, den sidder rent faktisk et dumt sted. Den sidder lige på benet, ja. Den vil ikke have holdt til en 3-4 omgang med. Nej, det vil den ikke. Bum. Og så bliver den fuldt op også. Det er flot arbejde af Michael Rask. Ja, måske kunne vente forud. Ja, det kunne være en kamp om Europamesterskabet mod Roman Kamenzin. Russeren, som skal møde Paolo Pizzarro fra Italien. Og så kunne Michael Rask måske komme ind i et frivilligt titelforsvar. Siden han vinder den. Det er spekulationer, men Michael Rask har klassen til det. Han ligger nummer 4 på Europa-ranglisten. For navne som Delibas og Laurent Sabo. Og han har bestemt klassen og muligheden til at komme ind og bokse om Europamesterskabet. En taktisk mulighed, der ligger altså lige en franskmand, der hedder Mamadou Thiam, som er... Men en mulighed kunne være, hvis en af de førnævnte skulle bokse om verdensmesterskabet, og måske afgive titlen, og så... Det kunne være en klar løsning. Også kan sige ja til. Selvfølgelig, og han er der. Kampleder The Reverend John Coyle fra England siger, at han skønner, at Christian Endel ikke var i stand til at forsvare sig selv. He was not able to protect himself. Så derfor stopper han kampen 34. Ette omgang, så altså vinder på teknisk knockout. And still the champ. Ladies and gentlemen, Michael Rask. Og Michael Rask får PBA's.